Stop, Charlie! Giv mig noget, mand! Hvad fanden i helvede, mand? Hvad? Hvor tror du skal hen med den knaller? Hvad hedder du? Charlie? Jeg hedder Steffen. Det lå du på gaden, mand. Man går og skvatter i det. Ætner! Hvad fanden det er, du laver her, knægt? Hvad? Hvad har du? Husk, ring til politiet. Jeg har sgu en af dem. Hvad? Hvor mange er I? Hvad fanden stikker du så ikke bare af? De kan da ikke holde på noget, vel? Det gør jeg sgu da også, mand. Det skal bare planlægges lidt. Steffen. Hej. Hvad laver du her? Jeg har sgu savnet dig. Hvad gider du egentlig? Du skal ikke regne med at blive til noget som helst med den indstilling. Gider du nu også? Sig mig engang, din klovn. Hvad fanden er det, dig at køre? Må ikke du skulle være over i Ladies Cup, hva'? Gå ind og skift til nederdel. Jeg skal sgu ikke sige til, at man bor på en anden sted, Steffen. Buske man ej. Hvor bor han egentlig henne? Han bor på... bor lige uden for byen. Hvad tror du, du er? Nå. Læser man ikke lektier mere? Jeg er sgu da ligeglad. Voldtægt, det er da ikke mig. Det er politistop. Giv til Christian. Jeg vil også godt tjene noget, ikke? Sådan så jeg kan klare mig selv. Nu skal du få et godt råd af mig. Du skal bare holde dig til de rigtige folk. Så viser der sig altid et eller andet. Og så er der en i nærheden, der kan hjælpe. Bunderøv! Synes du ikke, jeg er forfærdelig, hva'? Nej. Jo, du synes jeg. Gud, nej. Du er død. Du kan sgu da komme herover, mand. Det er herovre, det sneer. Bare vi kunne gøre det nu. Kom nu, mand. Jeg skal ikke stå på venski om natten. Det var sgu da heller ikke det, jeg mente, dit klods. Du skal bare tage med mig. Ja, Steffen. Tag med mig. Skal jo bare lade Charlie være her, ikke?